Hej, i den her film vil vi vise, hvordan man kan lave en Make-Make-skulptur. Først så laver vi en flamingo-grundform. Den skal ikke passe 100%, men proportioner og konturer de er vigtige. Det gør det hele meget lettere fremadrettet. Når man har lavet sin grundform i flamingo, så lægger man et lag Make-Make-beton på, hvor vi tilsætter fiber, så det sådan er en fiberarmeret bund. I det her tilfælde der er den cirka 1 cm spæng, men den kan faktisk variere fra 5 mm helt op til 5 cm, alt efter hvilken styrkebehov vi har brug for. Første lag, det lader vi tørre et døgn, inden vi lægger andet lag på. Andet lag har vi stort set aldrig fiber i, og det er fordi, at vi gerne vil kunne bearbejde overfladen. Hvis der er lidt der små fiber i, når vi går ind og krasser og river i overfladen, så trækker vi dem med, så kan vi ikke lave de skarpe, fine detaljer, som vi tit gerne vil lave. Betonen den er som ler at arbejde med, specielt det første times tid. Man kan forlænge konsistensen ved at bearbejde overfladen, men typisk så en times tid, så har det konsistens bliver, og så de næste 8-10 timer, der skifter den så konsistens, hvor man så kan lave forskellige detaljer på forskellige tidspunkter, og efter 24 timer, så er den hærdet op. Det vil sige, den er ikke fuldt hærdet op, men den er hærdet op, så den er lige så stærk som almindelig beton. Og efter en uges tid, så er den faktisk 3 gange stærkere end almindelig beton. Så det vil sige, når man bruger Make-Make-beton, så er et lag på 3 cm svarer faktisk til styrken af 10 cm almindelig beton. Så det er ekstremt stærkt. Det gør, at man kan lave lidt lettere konstruktioner. Vi bruger alle mulige forskellige redskaber til at bearbejde overfladen. Vi en filevindsbrudt til at slå i den bløde beton med, og det har tørret lidt, så bruger vi alle mulige forskellige skraveredskaber, hvor vi går ind og krasser detaljer i betonen. Vi går faktisk ind og udnytter tørre, altså de forskellige konsistenser på betonen, så når den har tørt nogle timer, så kan man faktisk krasse ind i betonen, og det smuldrer af. Den har ikke fået styrke endnu. Efter et døgn, så er det komplet umuligt. Vi udnytter de forskellige konsistenser eller hårdheder, der er i betonen tørretiden. Man kan blive ved med at lægge på, også når betonen er tør, så fugter man det bare først, og så kan man lægge nye lag på. Det kan man sådan set blive ved med. Tit gør vi det 2 gange, men det kan også være mange flere. Jeg kan se, hvordan man kan krasse ind i den halvtørre beton og lave nogle fine detaljer. Når jeg tager det med kosten, så ligger det så bare ind i alle fluerne igen, jeg lige har krattet fri. Vi fugter overfladen. Det kan både være for at forlænge arbejdstiden, og så også for at undgå svindrevner. Hvis det er sådan, at nu når vi arbejder i sådan en tynd skal, som man jo gør, så kan man risikere, at fugten fra betonen forsvinder for hurtigt, og så kan man risikere svindrevner. Så man fugter det løbende, og eventuelt kaster et stykke plast over, når man er færdig, så vil det være en risiko være minimeret. Det er også værst, når det er varmt, altså det er over 25 grader, kan det drille lidt, men når vi er under 20 grader, så er det stort set aldrig noget, vi har problemer med. Så det er sådan en temperatur, tørre ting, som man lige skal være opmærksom på. Efter når betonen har sat sig lidt, så kan det altså tåle vanvittige mængder vand. Jeg har prøvet at have lagt beton på udenfor, og så er der kommet tordenskyld en halv time efter det er lagt på. Men betonen bliver hængende, den lader sig ikke sådan lige skylle af.
Når betongen har tørt et døgn, så er det egentlig klar til at blive malet. Og maling, det er jo farvepigmenter, vi blander op med Colorfix. Colorfix, det er sådan et akrylbaseret produkt, som er lidt tynd i det, så det trænger ind og lukker porerne på betongen. Det skal i hvert fald lagt. Det gør den er vandafvisende og smudsafvisende, og det er stort set ikke til at slide af malingen. Man ser aldrig make Colorfix skal af. Det kan man samtidig se på nogle malinger, at det skal af. Det sker aldrig, når man bruger Colorfix. Betongen her, eller tusen her, kommer til at veje 140 kilo. Så ja, den er jo selvfølgelig tung, så et barn kan da ikke lige skubbe rundt med den, men altså 4 voksne mænd kan jo da sagtens flytte rundt med tusind. At den været lidt massiv beton, har det jo været flere tons, den har vejet. Hvis man har den der lidt skinnende effekt på malingen, så giver man den bare et par lag klare Colorfix til sidst, så kan det komme til at virke lidt våd, og giver man det bare et lag, så vil malingen virke mere mat. Her står den, flot, foran kystcenteret i Thyborøn, hvor Jørgen og Brian de arbejder. Håber I har haft lidt glæde af at se videoen.